Skal jeg få tjekket nogle setups engang? Der står lige nogle kagus og en Sonos og sådan noget der. PlayStation. Er der to? Okay, bro. Flex lige mere på, at du har to Sonos-højtalere stående på dit skrivebord. Men du sidder og spiller PlayStation 4. Altså, fucking, du crasher ned med det, setup der. Det kan mit hoved simpelthen ikke kapere. Det springer vi så lige over. Det har jeg sgu ikke noget at kommentere på. Han har PC'en nede for. Ja, det ved jeg godt, men det er bare sådan, hvor fanden har man to Sonos-højtalere på sit skrivebord? Og så kører sådan en bil. Er det ikke sådan en... Nej, det er godt nok sådan en AUG, er det ikke det? Så er det helt kogende setup. Ikke alle har 7K til en PlayStation 5. Nej, præcis. Så bruger man 7K på en PC, i stedet for at bruge det på en spillekonsol, så man ikke skal betale penge for at spille online på. Rimelig stort keyboard. Få et mindre et. Eventuelt få en større musmod. Nu ved jeg da ikke, det ligner skrivebordet. Det kun går dertil. Ja, få mere musmodplads. Jeg kan også se, at du sidder og spiller CS, og du sidder, at du selv var elite. Så gerne være op i rank. Få et ordentligt setup, så du kan bruge din mus ordentligt. Sæt din sens ned, fordi hvis du har det her, så og kører din mus på. Altså, jeg har det her til at køre min mus på. Altså, der skal være noget plads. Jeg vil sige, minimum størrelse på en musemod. Det skal være den der. Perfekt størrelse af en musemod. Mindre end det bliver noget øl. Det kan man ikke arbejde med, når man skal spille CS. Så det der i hvert fald. Kom på, tjek så Lego og køb den. Alright, hvad siger vi? Kan være en høj sens, præcis. Den laver cup noodles. Der er skærmholder på. Det er nice. Fint nok plads. God stor musemod. Meget lille keyboard. Det kan godt lide. Det fungerer meget nice, der. Der er i hvert fald mulighed for, at man godt kan sidde og try hard FPS-spil på det her setup her. Og der er egentlig også fin plads til, at det kan stå på bordet. Der er i hvert fald gjort bordpladsen. Så det er på Monster, fuck you. Godt setup der. Godt setup. Hvis jeg skulle ændre noget... Min næste computer skulle nok ikke være en færdigbygget Legion, for den kan man ikke opgradere på, tror jeg. Så ser vi her. Smæk på. Det er igen sådan et bord, der er helt op af... Så er der gamer i køkkenet eller sådan noget. Så der er fin plads til musen, så det er slet ikke det. Men det ser sådan stadig meget ubekvemt ud at spille på. Få en skærm mere, hvis der er mulighed for det. Men det er en nyt skrivebord, der vil nok være min prioritet. Der ligger en Blue Yeti, der bare er skåret af der. Og så har han ud og været... Bro, hvad har du brugt den der til? Dude, that's kind of sus. That's kind of sus, dude. Jeg kan vide, hvor meget... Altså, den ser stjålet ud, umiddelbart. Og lige når... Altså, eventuelt stjæl et nyt keyboard. Det der, det er sådan lidt membranet. Det ser sgu da lort ud. Og en ny musemod og en ny mus. Altså, ærlig mand. Kunne lige ud og joink noget andet. He stole that setup. Der mangler plads. Det havde vi set, det der havde ikke det. Kommer lige en normal fil også. Oj. Der er smæk på det setup der. Det er sgu sygt nok PC-build, med at man har grafikkortet på højkant. Det er sgu blære nok. Så er der MacBook der, workstation. Der er smæk på det setup der. Kan du så bare skifte imellem... er det bare sådan, du kommer over på MacBook'en og PC sådan med mus tastatur, du skal til at skifte alt muligt. Slet ikke dumt, det der love it. Det er meget nice. Neighbors Wi-Fi. Ved man kan det med musen. Yes, der kan jeg bare switch. Total 200 IQ. Når man skal arbejde på begge platforme. Hvad hedder det? Men jo, folk der sidder og tænker, det der er måske en mærkelig mus. Det der er faktisk en rigtig behagelig mus at sidde med i flere timer engang, når man arbejder sådan. Når det ikke er en gamemus, så er den rigtig, rigtig rar at bruge den der. Er det en MX? Den er faktisk rigtig nice. Jones er da bare sindssygt Nano Leaf. Okay, bro. Vi ved godt, du er rig, men lad nu være med at flex på os. Bro. Ja, jeg håber ikke, det er den samme person, det her. Du har ikke brugt 1800 kroner på Nano Leaf, og så brugt ingen penge på det setup. Det er jo dit lys og dyren din stol. MX2, smæk på den. Det er den Acer Predator-skærm, du vandt for mange år siden efterhånden. Det er fucking clean, det setup der. Rigeligt stort skrivebord. Ikke så mange kabler. Det er faktisk fucking clean, det der, Nikolaj. Det er godt at se. Mega meget plads til musen. Og selvfølgelig den helt rigtige mus. Er det ikke det? Jo. God skubbeholder som skærmholder. Det brugte jeg også i tidens morgen. Ja, stabil skammel, ja. Stol til fødderne, legend, mand. Det er fucking nice, det setup der. Nice. Er det ikke Phantom Lord setup, det der? Xbox Kinect. 6 monitors. Analyzers. Laptops. Coffee. Microphone. Helt rykket, det setup der. Bro! Du har altid lige smasken, mand. Få et større skrive. Helt det lyset stopper bare der. Bro, dit dame baggrundmændelse. Hvor kan man finde den ud som baggrund, skulle du gerne være. Men ja. Som sagt, det her setup her, der ser ud til at have så meget plads. Jeg ved ikke, hvorfor du har din telefonlader, Apple Watch-lader, og AirPods-lader midt på bordet. Alt for mange kabler. Ryd op. Ikke så meget pis. Og Tony, han er stadig stjålet. Det gider jeg ikke se på. Føler, de her setups er der, man har ikke set mange af før. Kæmpe musemod der. Skærmholder, mikrofon deroppe. Pretty sweet. Meget enkelt og nice. Fin stol også. Det kan man godt forholde sig til. Det er nice. Der er godt nok mange, der sidder og sender... Okay, Moffe, du får lige kick. Jeg skal ikke sende det mere end én gang, guys. Jeg kan godt se, at jeg er der sidder og sender det 10 gange. Carrick's smunk setup, det her, mand.
Snavset musemåt, mand. På gang med at hacke ind i mainframe. Så der er mic setup her. Der er DJ-pult herovre. Pug. Jeg ved ikke, om det er arbejdsstationer der, men... rigeligt med skærmen. Det er fucking pænt, det setup der. Det er fandme fed. Det er fandme fed. Og man kan sige, at hvis det er sådan en... jeg ved ikke lige, hvor dybt det der bruger, men det ser ikke så dybt ud, og der giver det mening at have en skærmholder, der holder alle sammen. Cover Pride. Yep. Mm-hmm. Der er godt setup lige her. Antisem baggrund, Jackson Mus mod. Så var VM. Måske et mindre keyboard og så en ny mus engang. Men så havler det også bare snige os. Men jeg kan reagere på specs. Sjov. Hvor er computeren henne? Du sidder ikke og siger til mig, at du bruger mus og keyboard på en PS4. Stop. Det er så weird, at man spiller mus og keyboard på en PS4. Det mener jeg. Jeg ved ikke, om det er, fordi det er meget anderledes på en PlayStation 5. Men fuck, hvor spillet. Jeg skulle aldrig spille Warzone på en PlayStation 5 igen. Der er input lag. Det kører mærkeligt. Jeg skal bare ikke bede om det. PC'en er ude af billedet. Ah, okay, det er fuck. Okay, det der med... Se, han har sådan en boks, der gemmer alle kablerne. Og så har han sådan et sleeve her, som gemmer alle... Genial faktisk, det der. 200 IQ setup der. Så lige til at blive vred over, han sad og spillede det på en PlayStation. En musemod på en musemod. Simpelthen. Det er ikke lige for, men spændende. Der er også god plads. Der er skærmholder, der holder alle skærmene. Det er sgu nice, det der. Og så har sådan en kabelsleeve også. Det holder sgu sneakers, den der. Så er Balder set op her. Kæft, der bliver redigeret nogle videoer på den skærm, der er det der sneakers. Fanden, har du ikke fået dig en Jackstall musimod nu med en Weedchamp? Kæft, man, der bliver redigeret nogle... Balder, fucking, du er det nærmeste svin i verden, man. Få købt en ny keyboard, man. Eller send det der til fucking storskrald eller whatever. Go wipe, man. Puh, ja. Nasty. Jeg havde fyret ham. Du kan trække keyboard fra, man. Fuld nasty. Skulle bare ikke bede om. Jesper med mandesæt op der. Bordskåner. Han har bare lige nubbet 2 fliser ud på badeværelset. Er det computeren, der står der? Fucking gangsterkabinet. Det er sgu også meget clean. Det er godt lige. Very nice. Der er rigtig med setup en gang. Men så tør vi nogen en anden dag. Og vi kigger rimelig mange igennem. Tekst og lægge stilseries gaming gear. Det kunne godt ske. Nu er det første, vi prøver med, det er musemodden. Og hvis det går rigtig godt med musemodden. Lad os sige, at de bliver udsolgt på no time. Eller de bare selv kører rigtig godt. Og vi kan se, at der er kæmpe interesse for, at et Jackstyle SteelSeries kollab, jamen så 100p, så laver vi der noget endnu vildere og federe næste gang. Problemet er, at lad os sige, at vi skal lave en Jackstyle version af NRX 3, så skal vi nok lave 5.000 stykker eller sådan noget. Ej, måske, det er måske også lige meget. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor nemt det er at lave dem. Men sådan 1.000-5.000 stykker er nok ikke helt urealistisk. Og nu koster sådan en her altså 800 kroner. Jeg giver selvfølgelig noget mindre i indkøb. Men jeg tror snilt, vi kommer af med 200 kroner per enhed, i hvert fald 300 kroner. Jeg ved ikke, hvad det koster i produktion for sådan nogen. Men i hvert fald et par 100.000 for at købe dem hjem næsten. Så det koster penge, men der er selvfølgelig også nogle penge at tjene. Men det er jo så lige med at vurdere, om man kan få solgt alle de mus, eller hvad man gør der. Præcis, Mike. Har du været med en fik godt ej, 10-60. Lige nu er vi oppe i noget... jeg vil tage det 30-serie, hvis det er. Scared money doesn't make money true. True. 30-60 og 30-60 og eller bare normal. Vi lige tjekke PC, så lave review. Men nu. Hvad forsker på 10 og normal 10, det er... det er vist den samme chip, men den er overclocket, mener jeg, på en eller anden måde. Jeg sidder godt nok og teaser med ting. Kun har 5 minutter musemodder, som ikke er bare stå jackstyle på, det kunne være... Næste, guys, jeg kan love jer for en næste musemod. For det første, den bliver sort, og så for det andet, så kommer der til at være et meget lille logo hernede i hjørnet. Det bliver nok et anti-simp og SteelSeries logo. Jeg har en rigtig dygtig grafiker, der sidder og arbejder med nogle koncepter lige nu, hvor det bliver SteelSeries anti-simp logo på en eller anden måde blandet sammen, eller hvor vi laver et eller andet fedt, så man kan se det sådan her collab musemod. Så bliver rigtig nice. Kommer nok til at stå nede i hjørnet, og så kommer der til at blive forskellige størrelse musemotter. Den musemotter nu ligner Max for meget. Grunden til, at min musemotter for eksempel er blå, det er fordi, det passer med det tema her, jeg har her. Og det passer, det er jo det der logo deroppe, og så er det de her ting her udenom. Og det er fordi, den rådgivning, jeg fik dengang, det var blandt andet, at det skulle sådan være genkendeligt for streamen af. Men så fandt jeg sen ud af, at folk de vil bare gerne have noget setup, eller musemotter, som er meget nemt at kunne... Åbenbart så er alle gamer åbenbart indretningsarkitekter, så de har altså lige så vel som de mor køber møbler og fliser og det ene og det andet, så køber gamere sgu også musemotter, der passer med det ene og det andet og sådan der åbenbart. Så der er mange hvor blå ikke nødvendigvis passer ind. Så derfor laver vi det i sort næste gang, og så kan man lave det på alle mulige måder. Altså planen er SteelSeries, de har jo nogle musemotter i forvejen, så det er dem vi laver kollapsen ud fra. De planer jeg har lige nu, det er lidt afhængigt af hvad der er muligt. Men planen er, at vi laver den her musemod her med antisimp. Vi laver den her musemod her med antisimp. Og vi laver den her med antisimp. Godt nok ikke som heavy, tror jeg. Måske som heavy. Det kan godt være, det kan betale sig. Det kan godt være, det er nice. Men så laver vi eventuelt den her.
Det er bare fordi, de har ikke de her mål her. Ellers så skulle man lave den i 3 XL, men den er også bare for stor, tror jeg. Måske. I don't know. Det er lidt træls, der er så stor forskel på large og så 3 XL. Der skal bare være 2 XL engang. Så vi laver en XL, en double XL og sådan 4 XL. 4 XL'eren, det er den, jeg har lige nu, den er fucking nice, synes jeg selv. Og enten, jeg føler lidt, enten så har man plads til 4 XL'eren, eller så har man kun plads til double XL'eren. Det er sådan lidt enten eller.